dog ville spille noget andet musik. Han bliver bare ved og ved og ved. Og altid den samme lyre. Underholdningen heroppe er virkelig ikke særlig god. Hej, Zeus. Kunne du ikke gøre en udødelig og bringe vedkommende herop på Olympen? Ja, kom nu, Zeus. Åh, ja, jeg vil så gerne se et nyt ansigt heroppe. Ja, hvorfor ikke? Det er ikke nogen dårlig idé. Hvem skal det være? Kom med et forslag, Zeus. Tja, Alkmene. Hende kender jo ikke Perseus' smukke datter. Hun ventede sig en søn. Hendes far var en stor held, så hvorfor ikke vælge hans barnebarn, hva? Den smukke Alkmenes søn? Det kunne du lige, hva? Du tror vel ikke, jeg ved, hvem faren er? Nej, kære ven. Hvis det skal være et af Perseus' børnebørn, så føder Diana hans yngste datter også snart en søn. Jeg vil have, at han bliver grækernes hersker og udødelig. Sådan kommer vi jo ikke videre. Jeg foreslår, at vi lader skæbnen bestemme. Det barn, der først kommer til verdenen, bliver den udvalgte, har jeg bestemt. Det er i orden. Her? I orden. Der er noget galt. Hun bøjer sig normalt aldrig så hurtigt. Skæbnen, ha. Jeg vil ikke være gudernes mor, hvis jeg ikke kunne sørge for, at Dianas søn bliver født først. Jeg skal nok stikke Zeus en kæp i hjulet, ha. En fanfare? En fest? Hvorfor har jeg ikke hørt noget om det? Stans, græker. Bliv der. Hvorfor så travlt? I paladset er der gratis mad og drikke. Jeg må skynde mig, så jeg også kan få noget. Gratis? Hvorfor det? Diana fødte sin søn i går aftes. Eurystheus hedder han. Diana? Diana fødte sin søn først? Men det er jo... Hera. Det er sikkert Heras værk. Alkmene? Det kommer fra Alkmenes palads. Så er det måske alligevel ikke for sent. Alkmene? Zeus, se her. En dejlig dreng. Jeg kalder ham Hercules. Hvornår blev han født? I morges, kort efter solopgang. Først efter solopgang? Nogen vidner? Selvfølgelig. Alle beboere i paladset. Det var dog... Hvad er der galt? Jeg ville gøre vores søn udødelig og til grækernes hersker. Men det fik Hera altså forhindret. Sikke en sød lille fyr. Hvor er det dog en skam, at han skal være dødelig ligesom alle andre mennesker. Vent nu hellere til Hercules og Eurystheus er blevet store. Så må vi jo se. 16 år senere. Kom nu, Jo! Den klippe der skal væk. Hvad? Klippen skal væk. Den passer ikke ind i landskabet. Nå, synes du ikke? Overhovedet ikke. Okay, så. Mange tak, Hercules. Se, hvem der kommer der. Juri, jeg nægter at tro på det. Har du virkelig våget dig 5 skridt væk fra paladset? Jeg har lige erfaret noget meget interessant om dig og mig. Os begge? Så kom med det. Ved min fødsel besluttede guderne, at jeg skulle være alle grækernes hersker, og at jeg senere kunne leve hos dem på Olympen. Hersker? Dig? Nej, nu må jeg lige. Nu skal jeg vise dig, hvem der hersker her. Men du skal også adlyde mig. Det har Hera selv sagt. Lad nu være med at gøre dig selv til grin, Juri. Kom nu, giv mig en ordre. Hjælp, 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 hjælp. Stop det, Hercules. Hera kommer. Hvad foregår der her? Hercules, gå så hjem med jer.
er virkelig en skandale af ham. Rystøv skal være grækernes hersker. Indrøm det nu, Hera. Det var et dårligt valg. Nå, så det mener I? Hvad var det nu, der absolut ville se et nyt ansigt heroppe? Hvad? Det var jer. Desuden står det ikke længere til at ændre. Det passer ikke her. Her, i den olympiske grundlov, står der... lad mig se et øjeblik. Her er det, side 712. Der står... De beslutninger, som rådet af olympiske guder træffer, kan ændres med 2/3 af alle gudernes stemmer, hvis beslutningen er forkert. Aha, hvordan skal den så ændres? Juristøv skal finde på 10 heltedåde, som Herkules skal udføre. Hvis han klarer alle eventyrene, er han en helt. Hvis ikke, er Juristøv stadig grækernes hersker, og vi skal bringe ham op til os på Olympen, om vi vil eller ej. Det synes jeg er et meget fornuftigt forslag. Jeg er enig. Lad os stemme om det. Hvem er imod? Jeg. Det er klart. Ellers nogen? Nej. Forslaget er hermed vedtaget. Jeg går ned og siger det til Herkules. Ja, bare giv ham Herkules! Udfaldsskridt til højre, og så en finte. Herkules! Ikke nu, Zeus. Jeg er ved at undervise Herkules i fægtning. Parade! Det er prisværdigt, at der er I jo lærer os. Men jeg bliver nødt til at tale med Herkules nu. Lad ham få en lille pause. Så okay da. Herkules, 10 minutters pause. Endelig. Jeg havde snart ikke mere ild tilbage. Zeus! Guderne har sendt mig for at informere dig om en ny beslutning. Skal Juri adlyde Herkules nu? Nej, Julius. Så enkelt er det ikke. Allerførst skal du vise os, at du er en rigtig helt. En helt? Hvad skal jeg da gøre? Det bestemmer Eurystheus, ikke jeg. Eurystheus? Men... Han vil give dig 10 opgaver. Hvis du består alle 10 eventyr, er du en helt. Og værdig nok til at bo hos os guder på Olympen. Okay, hvis det ikke kan være anderledes. Så lad mig da bevise for jer alle sammen, at jeg er Grækenlands største helt. Og jeg må virkelig give ham 10 opgaver. Og Herkules skal klare dem alle. Og det er du helt sikker på, eller? Nå. Så skal han altså først hente mig nogle gyldne æbler, og så... Det tænkte jeg jo nok. Og så tror jeg, han skal hente mig den gyldne hen. Stop, Eurystheus. Det er alt sammen opgaver, som du godt nok aldrig kunne klare. Men Herkules ville klare dem i søvne. Nej, jeg må hellere finde på noget for dig. Men jeg har ladet mig fortælle, at borgerne i Theben lever i konstant frygt for en løve. Løven fra Theben, den kommer hver lørdag og fanger en ung pige, og så spiser den hende. Og hvis man prøver på at nedlægge den, så bliver man selv spist. Meget fint. Der har vi vist lige en opgave til Herkules. Sig til ham, at han skal slå løven ihjel, og så giv dig dens pels. Vær hilset, Eurystheus. Her er jeg så altid og største helt. En bilske abe. Jeg vil have, at du nedlægger løven fra Theben. Hvad? Løven fra Theben? Men... Ja, og kun hvis du giver mig dens pels, så ved jeg, at den er død. Nedlægge løven fra Theben, det er der ingen, der kan. Det kan ikke være hans egen idé. Hera står bag det her. Det skal du nok klare. Åh, jo, du er jo sikker på, at jeg er en helt. Men tror løven mon også på det? Kom nu, vi tager til Theben. Jeg har aldrig været der. Har du? Okay, lad os prøve det. Ikke et menneske at se. Og det her skulle være vores hovedstad. Det er jo en spøgelsesby. Og jeg troede, at der altid var gang i den i sådan en stor by. De tør sikkert ikke gå på gaderne på grund af løven. Så sig dog til dem, at du er kommet til Theben for at befri dem for den.
Mener du det? Ja, naturligvis gør jeg det. De skal jo vide, at det var dig, der nedlagde løven. Og hvis jeg altså nedlægger den, det er der jo ingen garanti for. Godt. Thebens borgere, jeg er Hercules, søn af Zeus. Jeg er kommet for at dræbe løven. Hercules? Aldrig hørt om ham. Han er nok bare en af de der deltidshelte. Pralhals! Hvad? Hvem er det? Jeg tror, det er Megara, kongens datter. Hun ser godt ud. Men hun har vist ikke høje tanker om dig. Hvad er det, jeg hører? Vil du kæmpe mod løven? Det vil jeg. Så ikke engang sluder. Hør, Hercules. Hvis det skulle lykkes dig at dræbe løven, skal du få Megara, min datters kone. Hvad? Det var lige den gevinst, jeg kunne bruge. Nu klarer jeg det med garanti. Kom jo, nu kan den løve bare vente sig. Sov og er mæt, og Hercules kommer snart. Sådan, ja. Bare en godt vild i hovedet. Hercules, Hercules, jeg synes, jeg hørte noget. Der er den. Jo, du må hjælpe mig. Hvor er du? Jeg er stadig alt for ung, Hercules. Når jeg bliver større, så hjælper jeg dig gerne. Måske. Så sker det. Så du det, jo? Jeg er jo stærk som en bjørn. Det har jeg da altid vidst. Jeg nægter at tro det. Han er tilbage. Han ligner en ung gud. Hercules, min svigersøn, fortæl os nu, hvordan du besejrede uhyret. Jeg kvalte den med mine bare hænder. Kvalt? Med hænderne? Og ham skal jeg giftes med. Aldrig i livet. Hvad regner I mig for? Men... Jo, kan du forstå det? Ja. Hercules er stærkere, end jeg regnede med. Du må sende ham på et endnu farligere eventyr. Men han kvalte jo løven med sine bare hænder. Det kunne han altså også let gøre med mig. Det er nok bedst at droppe resten af opgaverne. Hvordan kan et barnebarn af Perseus være sådan en kujon? Nu går du straks hen til Hercules og siger, at han skal besejre Hydraen. Hydraen? Slangen med fem hoveder? Det klarer han aldrig. Lad os håbe det. Gå nu. Se bare, hvem der kommer. Hercules? Jui, nå, har jeg hvisket den næste opgave i ørerne på dig? Hvor vil du? Kom så med det. Hydran, jeg vil have, at du dræber den femhovede hydra. Hydran? Har I hørt? Hercules skal dræbe hydran. Ja, det er flot, hvis han klarer det. Hydran altså. Okay, hvorfor ikke? Din pralhat. Hør her, borgere i Theben. Begynd I bare at forberede festen. Hvis det fortsætter, sådan bliver Hercules en rigtig folkehelt. Det må høre op! Endelig, nu kommer der en til. Det er længe siden, nogen prøvede at nedlægge os. Jeg var også begyndt at kede mig. Lad som om I sover. Jo,
Der var vi heldige. Jeg tror, den sover. Jeg hugger bare hovederne af den. En efter en. En skam, at jeg stadig er så lille, for ellers kunne jeg hjælpe dig med at blive hurtig og færdig. Se nu godt efter, hvordan jeg gør, for så kan du også gøre det snart. Det duer ikke. De vokser bare ud igen. Du skal hugge hovedet i midten af. Det er det vigtigste, har jeg hørt i sted. Men jeg kan ikke få ramt på det for de andre hoveder. Ah, afledningsmanøvre. Hvad tænker I da på, din fælle? Bingo! Endelig! Skynd dig, Hercules, følg med! Hvad er der galt? Nessus! Kentauren Nessus har bortført Megara! Skynd dig! For sidste gang, konge af Theben! Jeg vil giftes med Megara! Hvis du ikke giver mig hende frivilligt, så tager jeg hende bare uden din tilladelse! Jamen, hør nu på mig, Nessus! Jeg vil give dig alt det, du forlanger, bare ikke Megara. Din vandskabning, dit uhyr. Jeg har lovet at give hende til Hercules, som tak for at have slået løven ihjel. Og hydraen har jeg også slået ihjel. Jamen, det er jo Og jeg slår også Nessus ihjel, hvis han ikke straks lader Megara gå. Det her bliver din sidste kamp. Syv, otte, ni, ti. Vinder på knockout i første runde. Hercules! Hercules! Hercules er simpelthen for stærk. Jeg gider bare ikke mere, og nu kan guderne selv spille deres åndssvage spil. Det her kan jo ikke gå, Eurystheus. Guderne på Olympen overvejer at droppe resten af Hercules' opgaver. Og folk opfatter ham allerede som en helt. Lad den bare. Er det altså, hvad du har at sige? Hercules er bare den stærkeste af alle. Hov, bliv her. Du må straks sende Hercules ned i underverdenen. Han skal hente helvedeshunden Cerberus til dig i live. Sig det dog til ham selv. Jeg vil ikke. Jeg vil heller ikke være nogen helt. Nej, jeg vil ej. Hercules! Her, helt alene. Hvor er det gjort af Juri? Eurystheus er syg. Jeg giver dig den næste opgave på hans vegne. På hans vegne? Ja, ja. Eurystheus befaler dig at bringe ham Cerberus i live. Hercules, du vil vel ikke gå ned i helvede? Der er rigeligt med uhyre og monster, som du kan befri os fra heroppe. Ingen er nogensinde vendt tilbage fra underverdenen. Tja, nogen skal jo være den første. I troede jo heller ikke på, at jeg kunne dræbe løven og hydraen. Til underverdenen! Vent lige, Hercules. Hvis du møder min far, så giv ham denne vin. Det var altid hans favorit. Og hvis du møder Aristos, så giv ham en på hovedet fra mig. Han er nemlig bare taget til underverdenen uden at betale noget af det, han skylder mig. Hercules! Tak! Det er nok. Alt det kan jeg da slet ikke bære. Held og lykke, Hercules. Din tid på jorden er langt fra forbi nu. Så hvad ønsker du? Zebeus. Jeg er ved at blive gammel, men jeg forstår ikke de unge mennesker mere.
vil gøre alt bare for en enkelt sluk vin. Du må være Katmos. Her, det her skulle jeg give dig for din datter. En hel flaske vin. I har altid været en god datter. Har du også noget med til mig? Hvad hedder du? Aristos. Au! Ja, den var fra din nabo, fordi du ikke betalte, hvad du skyldte. Kan du også høre det, Jo? Jeg tror altså, der sker noget derhenne. Jeg hades. Underverdenens hersker siger jer, at det, som Zeus gjorde mod os, er uretfærdigt. Han smed os ud af Olympen uden grund og lukkede os herned i helvede. Vi vil tilbage til Olympen. Det er os underverdens beboere, der er de sande guder. Sådan er lad os dig i helvede. Det burde være helt omvendt. Jeg vil se Zeus og Heros ved hernede. Det er slet ikke så svært, som I tror. Guderne er blevet bløde med min forstand. Og jeres styrke bliver det barnemad at smide dem ud af Olympen. Lad os erobre Olympen tilbage. Hurra, vi erobrer Olympen! Hører I rigtigt? Disse tingster her vil gøre oprør mod Zeus, min far. Det ser sådan ud. Vi må advare ham. Kom. Og hvad så med Cerberus? Bare glem ham. Det kan jeg ikke. Okay, så tager vi ham med. Det er muligt, jeg gentager mig selv nu. Men i de mange hundrede år, jeg har stået her, har jeg aldrig set noget lignende. Leve Hercules! Hurra! Hurra for Hercules! Hercules, nu er det altså sidste gang, du fjoller sådan rundt. Jeg var nær død af skræk. Megara! Det er jo lige til at gå ud af sit gode skin over. Så, Hera. Her har du din Cerberus. Ham vil du jo absolut have. Jeg vil ikke have ham. Skrid din taber tilbage til helvede med dig. Sammensværgelsen. Oprøret. Hvad? Hvad skulle jeg gøre uden dig? Kom tilbage, Hera. Det er vigtigt. Vigtigt? Vi to har ikke noget at tale om, der kan være vigtigt. Hades og sine tilhængere vil gøre oprør mod jer guder. De vil smide jer ud af Olympen. Så skete det altså. Det måtte jo ske på et tidspunkt. Zeus, Europa, Dionysos. Så er det slut med at drive den af. Hvad er der dog nu galt? Hades gør oprør mod os. Jeg sagde jo til dig, at det var en fejl at smide ham ud af Olympen. Se nu, hvad vi fik ud af det. Hvornår? Hvornår går det løs? Det ved jeg ikke. Hercules fandt ud af det, da jeg sendte... da Eurystheus sendte ham til underverden for at hente Cerberus. Oraklet! Jeg bliver nødt til at spørge oraklet! Orakel, jeg har brug for din hjælp. Lige et øjeblik, Zeus. Jeg skal lige gøre Megaras og Hercules horoskop for næste uge færdig. Det er lige meget. Hades og titanerne vil storme Olympen. Jeg har brug for mere information. Ja, ja, siden det nu er dig, men kærlighedshoroskoper er nu sjovere. Se nu og skynd dig. Ja, ja, altid skynde sig, og hvis det ikke stemmer, så er det min skyld. Hvad nu? Du har ret. Hades og titanerne vil vælte dig. Jeg kan se kamp. Hvornår? Hvornår bliver der kamp? Allerede ved næste fuldmåne. Ved fuldmåne, altså? Hå? Ja, men det er jo allerede i nat. Ja. Og hvordan ender slaget? Guderne vinder da, ikke også? Nej. Nej? Nej, kun hvis. Kun hvis hvad? Sig det nu! Kun hvis du finder en dødelig, der er modig og stærk nok til at kæmpe mod titanerne sammen med jer.
Herkules! Iolaos, hvor er Herkules? Han og Megara er gået over til oraklet. De vil have det til at spå om det rette tidspunkt at gifte sig på. Men jeg kommer jo lige derfra. Så I vil have strålende solskinsvejr til jeres bryllup. Vejret er ellers noget af det sværeste at forudsige. Jeg får brug for lidt frisk brygget kaffe. Øjeblik. Herkules, kom med mig. Du er den stærkeste af alle dødelige. Kun du kan hjælpe os med at besejre Hades. Nu sker det. Hades og titanerne kommer. Skynd dig, Herkules! Se bare. Det går jo fint. Det næste kommer. Bravo, Herkules. Sådan. Det var vist alle. Kom ind, dig. Lad mig omfavne dig. Hvor skal du hen? Der er lige noget vigtigt, jeg skal ordne. Megara? Herkules. Lad mig præsentere mig selv. Herkules, fra i dag grækernes hersker og udødelig. Den samme pralhals som altid. Jeg har taget en lille souvenir med til dig fra kampen mod underverden. Fulus, Chiron, Geri, kom bare! Herkules, er du da vanvittig? De er blide som lam. Først slog jeg dem, men nu har jeg tæmmet dem efter slaget. Det er bare rigtig gode at ride på, som du vil få at se. Det er skægt. Kom nu, Megara.